der var mange, der stillede de samme spørgsmål, og så sagde jeg, dem tager vi lige, når vi kommer herned. Så jeg synes, vi skal prøve. Jeg råber så højt, jeg kan. Og ellers må man prøve at stemme lidt sammen. Noget af det, der har været stillet spørgsmål til, det er, hvorfor har vi valgt den her membran, i stedet for at vælge en losplastmembran, der er svejset? Fordi vi simpelthen altid er i en situation, hvor vi afvejer, hvad er risikoen kontra hvad er omkostningen. Og vi mener, at til det her anlæg, med den risiko, der er her, der er den her membrantype den helt rigtige. Det er ikke det er ikke tilfældigt, at man vælger den samme membrantype rundt omkring i spildevandsbassiner, regnvandsbassiner, overalt i Danmark. Den har været brugt som et hav af steder på forskellige overløbsting. Vi skal huske, at det her vand, vi kommer herud, det er ikke kemikalievand fra Cheminova. Det er overfladeregnvand, der er kommet ned, der har et indhold, der har et basisk indhold, ja, i niveauet, som vi i øvrigt skal sikre her, i niveauet 8, 9, og inden vi gør noget ved det, så er der visse steder, hvor vi er helt oppe i 10 i pH. Det sørger vi for, at det er reguleret ned, inden det kommer her. Der er et forhøjet indhold af barium, der er et forhøjet indhold af molybdæn, og der er et forhøjet indhold af selen. Stort set alle andre metaller, grundmetaller, de er ikke i et niveau over de grænseværdier, der er. Så det er ikke at sammenligne med sådan giftig affald. Der har været nogle spørgsmål om, hvad nu med de der ænder, der lander her i og drikker af det. Altså jeg mener, at den største risiko for de der ænder, uden at jeg er biolog, det er, at det her det er basisk vand. Så de dør sgu nok af det, og drikke basisk vand. Så jeg tror ikke, man kommer til at skyde dem. Så det var lidt omkring valget af membran. Hvis vi nu havde valgt en losseplastmembran, så var vi oppe i nogle omkostningsniveauer, der var mere end dobbelt så høje som det her. Så derfor er det sådan en afvejning af risiko, og hvor mange penge er Randers' borgere, vi skal bruge på det her. Og hvad er omkostningerne ved det her, for at sætte det i perspektiv, det der med det her det dobbelte? Vi forventer, at vi koster 8-10 millioner. Ja. Nej. Det kan jeg klare. Hvor er Christian? Er det vi? At vi siger, at vi skal helst have det reguleret ned til 9. Ja, 9. Det regulerer vi ned, inden det kommer herud. Det kan man regulere ved at blæse det af med noget CO2, eller man kan sørge for at få det blandet med noget vand med et lavere pH, sådan så vi ikke har et pH her, der gør, at bentonitten, det der sker, det er, at bentonitten kvælder lidt op, hvis man har for højt et pH i det. Så derfor måler man jo den her bentonit, eller den her pH hele tiden. Hvem måler det? Right? Hvem måler den pH? Jamen det gør vi jo selv. Og I er? Randers Kommune. Ja, okay, tak. Nu var det vil du have Peter, eller Paul, eller Hans, eller Gurli? Jeg vil gerne have navn på et tidspunkt, det kan du tro. Ja, men det får du ikke. Nej, det tænkte jeg også. Fordi det kan. Ja. Hvad er det for en tillid? Som om jeg prøver I har jo ikke gjort det, jeg fortælte til os til. Hvor har du været i alt det her? Jeg har været i Roskilde, der bor jeg. Godt. Så ved du hvorfor. Uden noget som helst at informere borgerne. Det er da klart, at vi er utilfredse, og vi er fulde af mistillid. Ja. I kommer da til at få et 3. grads forhør. Men det har vi da heller ikke noget mod. Godt. Får I det også? Vi har da ikke noget mod på 3. Nå, men det var der også nogle spørgsmål. Hvor lang tid skal regne med, at anlægget det skal være her? Et forår. Et forår? Ja. Det er ikke sådan, at klima, det bliver værre og værre, ikke også? Men det kommer mere og mere vand sammen, og så er det over. Ja, men vi arbejder jo med,
at standse overfladeafstrømningen ude på Nordic Waste. Jo, men der har vi, altså når vi er færdige derude, så har vi håndteret den overfladeafstrømning, der er. Det er jo en del af projektet derude. Jorden dækket over med membran ovenfra, sådan at man ikke har nedsivning i Nordic Waste-jorden derude. Nej. Og hvorfor? Det man gør lige nu, det er, at der pumper man i virkeligheden, der tager man vandtrykket af det, sådan så det ligger stabilt. Nordic Waste altså er jo en meget god lokalisering. Altså der er jo, det er jo sådan set, hvis ellers man havde styret mængderne af jord derude, så er det en udmærket placering af et depot for let forurenet jord. Og vi skal jo bare tilbage til den situation, hvor der er stabilitet i det. Der er ikke plads til det. Altså derude har vi jo lavet 13 bassiner. Ja, men der er ikke plads i samme niveau, som vi har kunnet lave her til det. Så derfor er det lavet her. Jeg spørger lige, du sagde, det kostede 8-10 millioner at lave det der. Ja. Hvad koster det så, hvis man har lavet det, der var tæt, og man kunne stå indenfor, der var helt tæt? Vi har ikke haft det i udbud, men det sådan gæt vores entreprenør siger, det er et sted mellem 2 og 2,5 gange mere. Jamen, når det så kommer til at ligge så længe, som det gør, har det så ikke været bedre på sigt? Nej, fordi vi vurderer helt klart, at risikoen passer til den anlægsteknologi, vi har brugt her. Og det er Randers Kommune, der vurderer det. Ja, Randers, det er det jo endeligt. Selvfølgelig har vi en forskellige rådgivere til at lave de kalkulationer og sådan noget for os. Men i sidste ende er det jo selvfølgelig forvaltningen, der laver en vurdering af, om man tror på, at det her det er sikkert nok. Så er der snak om, at I vil lave en prøvetagningsforanstaltning i midten af bassinet, så I kan tage prøve op. Ja, nej. Det man laver, det er, man laver det ikke i midten af bassinet. Man laver nogle boringer i tilknytning til bassinerne, sådan så vi holder øje med, hvordan vandkvaliteten er nede under bassinerne. Og hvis det så går galt, hvad vil I så gøre? Hvis I begynder at måle forurening i de prøver? Så må vi jo håndtere det, ligesom vi har håndteret andre situationer. Altså, med al respekt, og det tillader jeg mig, fordi jeg ikke var med i starten af det, jeg synes rent faktisk, de har lavet et kæmpe arbejde i en situation, hvor det hele var i total kaos. Der er der nogle mennesker derude, der simpelthen har sikret, at Alling Å ikke var blevet fuldstændig hærget ved at knokle døgnet rundt for at få det der til at virke. Så jeg synes, det er helt urimeligt. Undskyld, jeg siger det sådan. Det er helt urimeligt at sige, at man har nosset rundt i det. For det har man ikke. Man har faktisk gjort en meget god indsats. Og det har betydet, at anlægget derude, eller er skredet af standset, at man har fået stort set har styr på vandstrømmen og sådan noget. Altså det, der kunne have udviklet sig til en kæmpe katastrofe, er der egentlig meget god fod på nu. Det tror jeg, alle er enige i. At det her med at ligge så tæt op ad en by, det hører ingen steder hjemme. Altså, der er masser af marker, hvor man kunne have lagt ud, og hvor man kunne finde det samme undlag. Og hvor man også var sikker på, at det ikke kan gå i noget andet, som I påstår, at det ikke kan gøre. Trods det hele det flyder under jorden, og kan bevæge sig alle steder hen på grundvandet. Og det kan vi først måle 30 år efter, så kan vi jo så være så kloge bagefter. Men det, at man ligger deroppe af en by, det synes jeg ikke er rimeligt. Med respekt. Hvor interessant tror du, det bliver at flytte til Assentoft? Hvis du skal til at have en by, som hele verden lige har set, der er sket omkring Ølst. Jamen, når nu vi engang tømmer det her, når nu vi engang tømmer det her og måler på, hvordan det ser ud nede under, så tror jeg, vi får en fuldstændig ro på det der. Det må vi jo da håbe. Ja, selvfølgelig. Men tvivlen, den skal vel også være... Du siger selv, at der er styr på situationen ved Nordic Waste nu, ja. Og der er gjort et kæmpe stykke arbejde. Så med det hører jeg da også tale ind i det, som Randers Kommune selv har udmeldt om, at man bevæger sig fra en kritisk situation til en mere stabil situation nu. Men så er jeg lidt i tvivl om, hvorfor man mener, at man kan sætte alt det her i gang med jordlemmel i Miljøbeskyttelseslovens paragraf 70, som jo taler direkte ned i noget fuldstændig kritisk og uhåndterbart, som det var og som det har været i forhold til Alling Å. Ja. Men Randers Kommune siger jo selv, at det ikke er det mere. Så jeg er lidt i tvivl om, hvordan Randers Kommune mener, de har hjemme i hele det her kæmpe projekt. Ja. Altså, den der hjemmesag,
Det ved jeg ikke noget om. Så det må man rejse over for den juridiske del. Jeg kan bare sige så meget, at lige nu har vi styr på det. Hvis vi nu får en sindssygt våd april, maj, hvor det vælter ned, så har vi lige pludselig ikke længere plads. Og så det her er jo sådan et nødløsning til, hvis ikke vi kan have vandet ude. Så har jeg lige opfølgende et spørgsmål. Fordi nu siger du det selv, at I har styr på det. Hvorfor lader man så ikke vandet blive i Ølst? Det prøver vi I også stedet... så godt vi kan. Ja, og mig bekendt er der ikke vand i udsigte, så langt som man har mulighed for at se. Så hvorfor lader man ikke vandet blive i Ølst, i stedet for at begynde at flytte en naturkatastrofe til et andet sted hen, hvor man potentielt kan skabe en ny naturkatastrofe? Nu kigger vi på det her projekt længere end 14 dage frem. Altså, Ja, det er jeg klar over, ellers har man jo ikke gået i gang med alt nej, det her. altså Men det her, det skal kunne håndtere, at der er... Tale færdig. Undskyld, Tak. det har du ret i. Du siger selv, at I gør, hvad I kan for at beholde det i Ølst. Hvorfor? Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvornår I har tænkt jer at tage det her i brug, men hvorfor lader I det så ikke blive i Ølst, så lang tid I kan? I har jo mulighed for at se vejrudsigt, ligesom alle andre har mulighed for at se vejrudsigt. Hvis jeg så kan se, okay, nu kommer der virkelig meget vand, så må vi hellere begynde at flytte på det vand her. I stedet for at beholde det, hvor jeg har bassiner, og jeg ved ikke, hvordan de bassiner forholder sig. Og så rense det vand, som den mængde I nu har mulighed for at rense, og så køre det derhen, hvor det så skal køres hen. Jeg kender ikke til den del af projektet. Det synes jeg for mig virker mere oplagt, end at begynde at flytte noget vand, som alle er enige om, er farligt i en eller anden grad, hen til et område, som ikke er inddraget i det endnu, hvor man så bare risikerer også at få en masse miljøpåvirkning. Det lette svar er, at det er det, vi gør. Vi flytter ikke noget, altså hvis vi overhovedet kan undgå at flytte vand ude fra Ølst, så gør vi det. Vi bruger selvfølgelig den bassinkapacitet, der er derude, til det her, eller til at håndtere alt det vand, der er. Så længe vi kan det, så ligger vi ikke og kører rundt med vand. Det kan godt være, at der er noget vand i nogen, altså lige nu har vi jo vand placeret i forskellige regnvandsbassiner rundt omkring. Og det kan sagtens være, at vores vurdering er, at et enkelt af dem er meget mindre sikkert end det her. Og man så flytter det vand. Men det vil vi meget nødigt, for det koster en bondegård at flytte rundt med vand. Så man skal opfatte det her som vores sikkerhedsnet for, når der kommer meget vand. Er det staten eller Miljøstyrelsen, der har pålagt, at det skal flyttes? Staten og Miljøstyrelsen pålægger, at vi løser problemet. Hvordan vi gør det, det er jo en løsning, vi selv. Vi laver en løsning for den godkendte af ministerierne. Men det er dem, der har sagt, at det skal flyttes. I skal gøre noget. Ja. Og så er det jo også vores almindelige pligt at sørge for, at vi ikke har forureningsspredning i Allingå. Så I kunne godt have lagt det her et andet sted? Teoretisk set, ja. Det kunne man godt. Vi vurderede, at det her var den bedste lokalisering. Er der ikke noget med, der ligger en år lige hernede under, umiddelbart? En år? Det er altså forsyningsår til vores vandværk, det lokale vandværk. Er der nogen, der kan svare på det af de andre? Jeg vil ikke mene det. Jeg er ikke viden om det. Der er ikke nogen ledninger her. Nej. Der er ikke grundvandsinteresse her. Jo, ifølge vandværket er der. Der er lige kommet et brev fra vandværket, der er grundvandsinteresser her. Ja. Ja. Det er ikke den. Det her, det er ikke et grundvandsindvindingsområde. Jo, der er prøveboringer i gang. I det her? Ja. Nej, det er ikke. Nej, derude. Derude. Så jo, Hvor langt er det væk så? ikke langt. Er det Altså, 10 hvis meter eller? Nej. Hvis man nu kigger på den der folder, så er der faktisk lavet sådan et grundvands, eller et kort bagpå, så vidt jeg husker, hvorhen der er grundvandsinteresse, og hvorhen der ikke er Og det grundvandsinteresse. er Randers, Assentoft Vandværk uenig med jer i. Det brev, de har skrevet til jer. Og det er fint. Altså, det kan jeg bare ikke forholde mig til. Du har ikke læst det brev? Du har ikke læst det. Det er det, der gør et problem. Det er jo derfor, vi er her. Fordi at vandværket har råbt vagt i vejr. Det er derfor, vi er her. Og du har ikke læst det. Hvem har læst det? Ja, det har Miljøforvaltningen for min. Eller det er jo dem, der skal give vores tilladelse til, hvordan det her det bliver etableret. De der 50.000 kubikmeter, der Ja. står her i, er det
det alle bassinerne, eller er det bare et? Det er alle 3 bassiner. Hallo? Hallo? Ja, det er Michael her endnu. Et eller andet sted. Hvor bliver han af? Hvad? Ja, Michael er ikke et sted. Fordi han er nok den, der bedst kan lige svare på vores vurdering af, hvorfor vi valgte den her lokalitet. Det kan du tro. Jeg hedder Michael Dam og er leder af Miljø i Randers Kommune. Og der var et spørgsmål om, hvorfor vi har valgt den her lokalitet. Det, der var forudsætningen for, at vi skulle vælge en lokalitet, det var, at vi skulle finde et sted, hvor vi ejede noget jord. Fordi vi skal etablere bassinet meget hurtigt. Og vi ikke skal ud i en situation, hvor vi skal tage private menneskers jord. Vi har i forvejen været nødt til at hælde vand på nogle private menneskers jord nede ved Nordic Waste, uden at spørge om lov. Den første forudsætning, det var, at vi kunne finde et sted, hvor vi havde noget jord. Jamen, hvis I har fyldt 14 bassiner derude, om vi fylder 14 eller 20, det ikke være lige meget. Jamen, der er simpelthen ikke plads til mere derude. Jamen, der er sgu da masser af marker rundt om. Jamen, prøv at høre, der er ikke mulighed for at lave en membran. Plus, at der er fare for noget grundvand derude. Det er det så også. Men hvorfor det der blev spurgt, det er, hvorfor vælger vi den her placering? Det var jo ikke alene, fordi det er jo en vurdering af blandt andet også, er det her et farligt sted, eller er det ikke et farligt sted? Jeg nåede ikke længere til den første. Ja. Nej. Og de andre? Den anden vurdering, det var, at det er et sted, hvor der ikke er nogen interesser i forhold til drikkevandet og grundvandet. Og den tredje begrundelse, det var, at det er et sted, som er udlagt til industri. Og det er langt væk fra naboer. I forhold til de andre muligheder. Kommunen ejer jo ikke alt jord i hele Randers. Så det er i forhold til de andre muligheder, der var for, hvor har vi kommunalt ejet jord, hvor der ikke er drikkevandets interesser. Men det er stadig grundvand ude som områder ude. Jamen ikke her. Ikke her. Der er ikke noget som helst udpegning til noget som helst her. Og det er vandværket uenig med jer i? Det er vandværket uenig i. Ja. Hvad er jeres kommentar til det? Får vi et svar på det, eller hvad? Ja. Altså jeg kan jo ikke forklare jer, hvorfor vandværket er uenig. Jeg kan fortælle, hvordan det er. Det er ikke udpeget til drikkevand. Hvordan forholder I til, at de er uenige? Er I ligeglade? Nej, vi er aldrig ligeglade med nogen borgere, der har en holdning til noget. Selvfølgelig er vi ikke det. Vi kan simpelt spørgsmål. Det er OD-området, det her. Hvorfor anerkender I ikke, at det hedder område med drikkevandsinteresser? Det er ikke et indvindingsopland til et eksisterende vandværk. Men det er et OD-område, det er Ja, område med drikkevandsinteresser. Hvad betyder det? Hvad siger du? Hvad betyder det, Anders? Det ved du godt. Men det Nej. betyder i hvert fald, at der er drikkevandsinteresser. Det betyder, at der er ikke nogen indvinding af drikkevand i området, hvor vi lægger det her bassin. Bassinet bliver nedlagt. Hvis der kommer nogen drikkevandsinteresser, det har byrådet vedtaget. Vores indvindingsopland løber cirka 28 meter fra det gamle bassin dernede. Ja. Så du kan godt grave dig ned i jorden og sige, at det vand, det render ikke over i vores indvindingsområde. Det kan du være helt sikker på. Det skal nok være med til at dække det igen. Fordi prøv at høre, hvis det gjorde det, så havde vi jo nedlagt det i morgen. Byrådet har besluttet, at der må kun laves et bassin, der ligger uden for områder med drikkevandsinteresser. Men det definerer I sig selv, fordi I er uenige med Randers? Nej, vi har ikke defineret det selv. Det er staten, der har udpeget de arealer, hvor der er drikkevandsinteresser. Det er ikke noget, Randers Kommune har opfundet. Det er staten, der har opfundet det. Nej, ikke opfundet. Det er staten, der har udpeget det. Og det er staten, der definerer, hvor vi kan regulere. Vi kan ikke regulere som myndigheder gå ind og sige, den der streg, som staten har lavet, den skal vi nok lige lægge 40 meter til på den ene side og på den anden side. Det er ikke en kompetence, vi har som kommune. Er det staten, der har udpeget det? Det er staten, der definerer, hvor der er drikkevandsinteresser og hvor der ikke er drikkevandsinteresser. Har staten så sagt her? Det er os, der har valgt det her sted, fordi der er ikke nogen Siger interesser. staten? Ja. Vil det sige, at hvis vandet derudefra, det
hvis situationen ikke forværres, så kommer der slet ikke vand her i, eller hvad? Det vand, der er nu, der ligger derude, det ligger vel fint, hvor det ligger. Det ligger fint, hvor det ligger. Så hvis ikke situationen vil forværret, så kommer der ikke vand herud. Jamen, forværret i forhold til, hvis det ikke bliver forværret endnu, har vi jo ingen grund til at komme vand i her, medmindre vi skal tømme en af de regnvandsbassiner, hvor vi har for eksempel nogle regnvandsbassiner rundt omkring, et enkelt, hvor vi ikke har nogen membran i, altså hvor der virkelig er uden bund, og hvor vi må erkende, at der står der og siver ned. Det vand kunne man måske godt, jeg er ikke sikker på, at det bliver nødvendigt, men det vand kunne man måske godt flytte herud, fordi det samlet set giver en bedre miljømæssig løsning. Hvordan sikrer I, at det ikke står og siver? Vi lægger en membran. Først 5 år efter, eller 10 år efter, så er det for sent. Prøv at høre. Altså, I må ikke lave historier, der ikke findes. Det her det er et midlertidigt bassin. Det skal fjernes det øjeblik, vi ikke har noget overfladevand ude fra Nordic Waste. Jamen, det kommer kun til at ligge i 5 år. Hvis vi har Nordic Waste om 5 år, og vi flytter vand om 5 år, så har Randers Kommune, når de gået bankerot. Nej, det skal jo opflyttes Så herfra. det er slet ikke et tema. Jo, men når det nu er flyttet herud, bliver det så ikke bare lagt låg på, og så sker der ikke mere? Nej. Når vi på et tidspunkt skal til at tømme det her, så er der 2 muligheder. Enten at vi kører det derud, hvor vi har det decentrale renseanlæg liggende, og så renser vandet derinde, vi sender det ind til Randers renseanlæg. Alternativt, at vi flytter vores mobile renseanlæg herud, eller her rettere sagt, og så renser vi det her, og pumper det ind igennem det almindelige kloakvand. Men jeg fik faktisk ikke svar på, hvordan vil I gøre det, eller hvordan vil I opdage, om det står og siver? Hvordan vil I finde ud af det? Der er jo folk, der er herude hele tiden. Det er jo kommunalt bassin. Der er lagt en membran, og der bliver lavet moniteringsboring. Der bliver lavet boringer, der holder øje med, om der er noget, der siver ned. 3 boringer. Hvorfor har I prioriteret moniteringsboringerne frem for et fladedræn under hele bassinet, så man kan holde øje med det? Vi har som myndighed skal vi lave en proportionalitetsafvejning, når vi laver en miljøafgørelse. Det vil sige, at vi skal sørge for, at det antal penge, der bliver brugt af borgernes penge, svarer til den miljørisiko, der er. Den løsning, vi har valgt, er den bedste og billigste måde at sikre, at vi beskytter grundvandet. Vi kunne have valgt alle mulige andre løsninger, der var meget dyre. Hvad er prisforskellen på at etablere moniteringsboringer rundt her, og så på at lave fladedræn under? Jeg ved, det er tilbudt af entreprenøren forud for offentliggørelsen den 14. Vi kan ikke stå og oplyse om priser. Vi kan bare sige, at der er et stort og markant væsentligt for prisforskel. Det undrer mig, at I ikke orienterer udvalget med økonomi. Når du står deroppe og siger, at en sikker membran vil koste 2 gange 3 af budgetsummen. Det passer simpelthen ikke. Jeg snakkede med Anders Kjeld i går. Man kan lægge en topmembran på den her, der bliver svejset og er helt tæt. Man kan lave fladedræn under nu her i det mellemlag, der er der. Så har man en sikkerhedsmembran nedenunder. Det er en anlæggelsespris i omegnen af 70-80 kroner per kvadratmeter. Altså noget, der ligner 3 millioner i tillægspris. Det er ikke så. Jeg kan sige sådan, at det er besynderligt. Der går jeg måske lidt. Det er besynderligt, at alle dem, der ikke har fået opgaverne, de siger altid, at de har kunne gøre det til en 10. af prisen. Anders Kjeld er administrerende direktør på Bygforsk. Det er ham, der leverer membran. Så han har fået opgaven. Nej, han har fået det at levere membranen. Godt nok irriterende, at der er nogen, der tjekker jeres priser. Prøv at høre. Det der med priser, det synes jeg ikke, vi skal diskutere, fordi det kommer jo til at blive offentligt kendt på et tidspunkt. Priserne er jo en del af jeres argumentation. Derfor er priserne Nå, prøv at høre. Anders, proportionalitet er en del af vores argumentation. Men det er du ved godt, der er mere i det end bare priser. Yes, men prisen på den anden kender du ikke. Vi har valgt det, der er proportionalt i forhold til den miljørisiko, der er. Der er en meget lille miljørisiko, og vi har valgt et sted, hvor der ikke er nogen. Vi har valgt stedet her, fordi der er, ud fra en faglig vurdering, at det er et rigtig klogt og godt sted at lægge det. Og det I skal være helt sikker på, det er midlertidigt. Det bliver fjernet igen. Det skal ikke ligge mere end en dag højst nødvendigt. Altså, lige så snart vi ikke har behov for det vand, så bliver det her bassin fjernet.
Er der også Og byrådet har besluttet, at hvis der er drikkevandsinteresser under de her bassiner, så må bassinerne ikke ligge her. Er der afsat midler til allerede nu i driftsomkostningerne til, at det bliver reetableret her og sløjfet og videre? Så man ikke står i en situation, hvor der er nogen, der tager en eller anden beslutning. Det er en del af den afværge, som kommunen gennemfører. Altså kommunen gennemfører en afværge, hvor vi har oversvømmet marker. Det er jo ikke sådan, at vi bare efterlader de marker. Kommunen har lagt vand i 4 bassiner, der er hvor det er meningen, de kan bruges til noget andet. De skal tilbage til det, de var lavet til. De var lavet til byspildevand, de var ikke lavet til overfladevand ude fra Nordic Waste. De skal tilbage til det. Alt det, vi rører ved, skal vi føre tilbage til før. Det er en del af det, der ligger i den pligt, kommunen har fået pålagt i forbindelse med det her. Så der er ikke noget med, at kommunen kan bare lade det ligge og rode. Det må vi ikke. I gør det her, og det var billigt, at I havde den i forvejen, ikke også? Nej, ikke herude. Nej, okay. I hvert fald, at I tænker på borgernes penge, og hvordan I bruger dem. Jeg tænker, det her med Nordic Waste har kæmpe konsekvenser for dem, der bor i Øl. Og jeg tænker også, I ved, hvad det er for konsekvenser, eller måske har I ikke haft det med i jeres beregninger, der er i den her reduktion. Hvad det kan have, når det er sådan en landsdækkende medienyhed, at I så også vælger at flytte noget af det lort herud til Assentoft. Altså hvad det får af økonomiske konsekvenser for alle os herude, de er også en del af borgerne i Randers Kommune. Det kan godt være, at det ikke rammer os på skat, men jeg tænker, at der er måske nogen, der vil på at tænke, vil vi flytte derud, hvor de potentielt set bygger nogle kæmpe bassiner, hvor der siver vand ned, og I har sagt, der siver cirka 5 mm hver måned for det her bassin over hele fladen, som er kæmpe stor. Det kan godt være, ikke bruges nok, men bare den tanke på, at det ligger lige der, hvilke konsekvenser det har for alle os. Har I tænkt over det? Altså at lægge det lige op ad en by, det kan godt være, at I kunne købe nogle private, et eller andet, der lå langt ude, det kostede hvad det kan godt være, det kostede Randers Kommune. Jeg ved ikke, hvor mange penge, men det måske samlet set vil koste for os i Assentoft, hvis I har taget den del af beregningen med, hvad det kan have konsekvens for os også, så tænker jeg, at det kunne være smartere at lægge det længere væk end lige op ad en by, der er så stor. Det kan jeg ikke forstå. Altså, Nej, altså, det du spørger ind til, det er jo ting, der ikke er noget, man som miljømyndighed må forholde sig til. Altså det vil være usagligt. Det vil være usagligt argument. Jeg kan ikke som miljømyndighed forholde mig til huspriser. Det må jeg ikke. Du har lige sagt, at du tænker på borgernes penge. Ja. Det jeg skal forholde mig til, det er, om den udgift, jeg pålægger, skal gennemføres. Om den er proportional med den miljøgevinst. Det skal jeg forholde mig til. Nej, jeg må ikke som miljømyndighed forholde mig til priserne på huse. Det er ikke et kriterie. Et spørgsmål er, har du også været miljømyndighed i de forløbende år, hvor Nordic Waste har fået de godkendelser, de har fået derude? Jeg har ikke været her så lang tid i Randers. Nej, men hvor lang tid har du været her i Randers? Hvor længe? Jeg startede i august 21. Okay. Michael, Ja. du har lovet mig i de samtaler, vi havde omkring den 14. til den 16. Ja. At når du sidder med miljøbriller eller med myndighedsbrillerne på og skal godkende det her, at du vil holde det op imod en standard for en tæt membran. Hvad for en standard har du fundet ud af, at du tager på? Altså, vi har forholdt os til den der standard, som du har sendt ind. Den der S. Er det ikke 466, den hedder? Ja, er det ikke det, den hedder? Ja. Er det den, Tak. du holder det op imod? Det er den, vi har forholdt os til sammenholdt, blandt andet sammenholdt med. Det forstår jeg ikke, fordi det vi ser herude, det overholder ikke det 66. Nej. Når jeg svarer på, at vi har sammenholdt med det, så er det, at vi har kigget på, hvad kan den, og hvad kan den, vi har valgt. Det vil sige, at vi er nu i den situation, hvor at I samtidig med, at I sidder og laver tilladelsen, laver godkendelsen, og skal have det til at harmonere op mod hinanden. Hvad siger du? Hvad spørger du om? At om det er korrekt forstået, at vi sidder i den situation, at du som myndighed skal sidde og godkende det, samtidig med, at du skriver tilladelsen, med de forbehold og krav, som det nu engang skal til at overholde. Altså, vi har valgt i kommunen at organisere os, som vi kan se, med 2 forskellige kassetter.
en projektkasket, som er den, der sørger for at udtænke, hvordan vil vi gerne løse opgaven, og en myndighedskasket, hvor projektkasketten spørger, kan vi få lov til at gøre det på den her måde? Og så forholder vi os som miljømyndighed til, om vi kan give lov til det. Og det er netop for ikke at rode rundt i de der kasketter. Ja. Men der ville jeg jo være mere tryg i, at de havde en standardisering inde i tilladelsen, så man vidste, at man arbejdede ud fra, uden at det bliver et eller andet selektivt, man som myndighed sidder og formulerer. Det har jeg stor respekt for, den tænkning, Anders. Ja. Men det var jeg nødt til at svare, det ikke for at gentage mig selv. Vi skal lave en proportionalitetsafvejning. Der skal være sammenhold mellem risici og anvendelsen af midler. Vi har valgt et område, hvor der ikke er nogen drikkevandsinteresser. Vi har at gøre med noget, der er midlertidigt, og vi har at gøre med noget, der bliver fjernet igen. Og derfor kan vi jo ikke lave verdens bedste membran. Så er det i orden, at der godt må være noget nedsivning, fordi den ligger uden for drikkevandsområdet. Der kommer ikke nogen nedsivning, fordi jeg har lavet en tæt membran. Den er ikke tæt. Der er ikke noget, der er tæt. Den er tæt til det, den skal bruges til. Nemlig at opbevare regnvand. Det er en tæt membran, vi laver. Membranen er tæt i forhold til det vand, der bliver opbevaret i den. Hvor meget koster det her? Altså, Det her anlæg? Ja, alt det, I skal lave her. Jamen det bekræfter jeg, at det gør der, og det ved vi godt, og den passer vi på. Den har du oplyst mig med, at den ikke må blive påvirket. Hvordan hænger det sammen med, at der sker en lille smule nedsivning her et eller andet? Hvis der kommer vand her, så følger det jo, kan man sige, terrænet ned imod. Grøften er lavet, fordi du har et højt vandspejlsniveau, og dermed trækker vandet til. Der er for mig at se en relativt stor risiko for, at det vand, der lige trækker ned der, det trækker den vej på og videre ned. Og i sidste ende ender i Alling Å. Det kommer i de der monteringsboringer, vi laver, før det kommer derned. Og det vil sige, at vi opdager det, hvis det skulle være et problem, inden det kommer derned. Nedsivning i det der niveau, 5 millioner. En punktvis kontrol. Jamen, vi har jeg tror, man er nødt til at sige, at altså, med den nedsivningsmængde, som vi taler om, så var der ikke, den vil jo blive hernede under. Det er jo ikke sådan, så den fortsætter ned. Den vil jo binde sig til de jordoverflader, der er, eller partikeloverflader, der er lige nede under membranen. Det er fuldstændig ligesom, hvis du havde taget et badebassin, legebadebassin, og havde på en kvadratmeter, og havde smidt en spand vand ned i det, og boret 4 huller, så kan du gå ud og prøve at se, hvor langt det var sævet ned under det der badebassin med en spand vand. Så var der sævet sådan meget ned. Det er jo ikke sådan, at det forsvinder ud til hverken Alling Å eller 50 meter ned i det der. Det bliver bundet på de der partikeloverflader rundt omkring, så det giver ingen mening at snakke om, at den nedsivning i den her størrelsesorden, at det er noget, der kan skade hverken 100 meter væk eller 400 meter væk. Det vil måske, når vi er færdige, så vil det kunne spores måske i en halv til en hel meter nede under. Det vil sige, at du har lavet geotekniske boringer. Det har I noget at lave, så I har overblik over jordbunden og hvad der sker. Hvad der sker? Ja, vi har da selvfølgelig lavet en undersøgelse af den her, inden vi er gået i gang. Geoteknisk undersøgelse? Geoteknisk undersøgelse. Vi har lavet undersøgelser, der har fundet ud af, om jorden her er ensartet. Hvad er det for nogle undersøgelser? Og når vi har gravet her, har vi jo kunnet følge med i, om der stadigvæk har en ensartet lerdækning. Ja, nu snakker du om lidt længere nede. Nej, jeg snakker om det, vi graver i. Ja, men før, med hvor langt det siver ned i jorden under, det afhænger af jorden under nede. Jamen der har vi jo de boringer, der ligger i nærheden, og kunne sige noget om, hvilken mægtighed der er i den lær. Boringer i nærheden. Hvor ligger de henne? Yes. Altså jordbunden varierer. Jeg tror så småt, vi skal til at stoppe tiden. Jeg tror, vi skal tage resten af spørgsmålet, Anders. Er der flere? Sammen. Ja, men Michael, man skal jo så have svar. Du har jo lovet mig indsigt i det her. Den primo 8, og vi har intet hørt.
Nu har jeg jo så hørt noget nu. Nu skal I lige høre her. Altså, tak fordi I kom. Vi sørger for at lave en opsamling. Alle dem, der har fået invitationer i e-boks, de får også en opsamling. Vi har også hørt nogle idéer om, at vi måske skulle lave en Facebook-side med noget Q&A, og vi har hørt rigtig mange af de her bekymringer, der er. Det er meget af det, der går igen. Det laver vi noget opsamling på. Må vi også lige vide, hvem du er? Jeg hedder Lars Sønderby, jeg er vicekommunaldirektør i Randers Kommune. Så jeg var den, der fik lov til, fordi der er meget af det, der foregår, der kører i ring og samme spørgsmål. Jeg kan sagtens forstå, at der er masser af bekymringer. Der er ikke noget, vi hellere ville, end at vi ikke havde stået i en situation, hvor vi skulle grave det her bassin. Men nu står vi i en situation, hvor vi har brug for bassinet. Vi kan ikke håndtere de mængder vand, der er ude ved Ølst. Vi skal være klar til, hvis der kommer rigtig meget vand, at vi har et sted, vi kan komme hen med det. Og ja, det er fordi, det er Vandmiljø Randers' bassiner, og de skal sådan set bruges til noget andet. Men det blev sagt før, at det kun var måske, at de skulle tømmes. Jeg tror, altså nu må I prøve at høre. Vi har at gøre med håndteringen af vand, som kommer ned fra himlen. Og det er ikke os, der bestemmer, hvor meget vand der kommer. Derfor vil der nogle gange være situationer, hvor vi har overskud af kapacitet. Når vi har overskud af kapacitet, så vil vi skynde os at flytte vandet væk fra der, hvor det kan udgøre et problem. Når vi har ikke overskud af kapacitet, så er vi jo tvunget til at sikre, at så har vi vand alle steder. Det, som vi tidligere har oplyst, det er, at med de kapaciteter, vi har lige nu og her, og med de vandmængder, der er lige nu og her, og hvis prognoserne for, hvor meget det regner i Danmark, holder stik, hvilket vi jo ikke er forventet med i de sidste forår, så har vi ikke behov for det her bassin så ofte. Men hvis vi bliver ramt af endnu et rekordår med meget vand osv. på grund af klimaforandringerne, så får vi meget brug for det her bassin. Og derfor kan vi jo ikke stå og sige til jer, at der kommer meget i, eller der kommer lidt i. Vi kan bare sige, at det kan godt være, at det ender med, at det ikke kommer i brug. Det kan også være, at det kommer i. Det vi kan sige til jer, det er, at det er midlertidigt. Det kan ikke være her. En afslutning bemærkning. Hvem har bestemt at sådan hele konceptet for det her møde, i stedet for at lave et borgermøde i hallen eller et eller andet? Altså, det virker så meget uorganiseret, da vi kom herned. Seriøst. Altså, folk gik i gang 20 minutter i med at stå og fortælle lidt til nogen, og så var det nogle andre. Det var faktisk kun på opfordring, at det her det blev sat i søen, at vi rent faktisk kunne få et sådan spørgsmål her. Jamen det er en måde, vi har vurderet på, at vi kunne gøre det, at det var en chance for jer, at I også kunne komme ud og se det og stille spørgsmål. Det er jo det samme, vi gjorde med borgerne i Ølst i forhold til skredet derude. Og det kan da godt være, at det kunne have været grebet smartere an. Altså det skal jeg da ikke kunne sige. Altså nu har vi så prøvet at svare på de spørgsmål, der er. Og som jeg sagde, så laver vi en opsamling, vi sender ud. Vi går hjem og ser, om ikke vi kan skrue en Facebook-side eller noget Q&A sammen. Og så håber vi, at vi får svaret på alle de bekymringer, som der er. Jeg tror vi kunne snakke rigtig længe, det fornemmer jeg også. Men jeg tror, vi skal stoppe her. Det skal jeg meget gerne tage med hjem, og det er ønske. Men foreløbig så vil jeg gerne sige tak, fordi I kom, og jeg håber i hvert fald, I fik svar på nogle af jeres spørgsmål. God aften. Jeg har mange flere. Det er så blankt. Jeg hørte faktisk, at det er embedsmænd for